Vi er dem, de andre ikke Du er to, der er med fødselsdag. Nu fandme vand til at få at pumpe i rum. Så kom Brian med, og der kan I se, så skete det her. Det var lidt fedt. Vi er det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er da godt, at vi blev født før Hvad satan laver du? Hvad satan laver den på det? Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er det dårlige selskab. Vi har en svag karakter og en billig fantasi. Det er da godt, at vi